er bil godkendt til teknisk kontrol. Det er bagtaget. Ja. 3-5-6 stykker eller sådan noget. Ja, 3,6, 4. Det lyder helt sindssygt dårligt bagtøj. Vi har et ekstra bagtøj med, men vi ved ikke, hvad gearingen er i det, og vi ved faktisk heller ikke, hvad gearingen er på det her. Men det lyder meget, meget træls, så nu tæller vi lige omdrejninger, eller tæller gearingen så godt vi kan. Det gør man simpelthen ved at dreje det rundt. Sæt 2 streger. Når du har kørt en omgang. 3,5. Nu drejer du bare den der en omgang. Ja, det er lige meget glad der. Jeg går på 2. Ja, så kig på bolden nu. Prøv lidt bandits. Det er meget klamt det der. Kæmper det. Det gør det heller ikke bedre. Åh, der er sgu noget af det gamle der. Ja. Men det bader, det vil jeg gerne have igen, hvis du har det. Ja, det har vi. Ja. Så tager jeg lige løsning og ser på den. Ja, så må vi lige se flanken. Fuldstændig ens. Skal lige have snittet lidt hernede. De er ikke nogen, der er sådan. Nej, de er bare lavet. Ja, så går den fast der. Der er bukket primært akse. Jeg går i klemme. Efter sidste runde, da vi havde den på liften og gik den igennem, der havde vi godt hørt, at der var noget larm ude fra bagenden af. Så var de øjer, der er lavet til bagbroen, og bagbroen i sig selv var knækket og revnet, så fejsingerne jo brækket af. Så det har vi svejst om, og så troede jeg egentlig bare, at det var det, man har kørt. Men det var det så ikke. Det bliver en klam video, det her. Det er til OnlyFans i stedet. Det første til, at vi sidder inde, fordi vi skærer i det. Opan. Nej, SD 36. SD 36D. 20, nej, YX 82 059. Det er det samme. Det her det kontrol på den ene side, eller hvad i den ene side. Gør man som tænder? Jo. Ja, Jo, men det der uanset hvad vi lavede. Ja. Hvor meget? Og lad os se første exercise, skat. Sådan der. For the win. Everything's fuck up. They're cleaner. Hold da op. Ja, det ser godt ud, det der. Pas det der. Det var da fantomatisk. Det betyder, hvad den skal derinde. Der. Det er totalt i orden, jo. Det er i orden.